på en bro i selskab med en blond blondine. Hvem skal jeg så tro? Men det er sikkert nu, at en tålmodighed forbi. Du ser mig, når jeg kommer, kærlighed til Anne-Marie. Du gik med i søndags for at hente morgenbrød. Jeg skulle leve kaffe, du er sød. Nu er det blevet fredag, og du er ikke fedt på suge. Så du er kraften kold og bløden den er suge. Når du læser dette, kan jeg mine vinterbånd. Og jeg er ikke mere på mit faste inventar. Nu rejser jeg på ferie, jeg skal flyve klokken 10. Du ser mig, når jeg kommer, kærlighed til Anne-Marie. Slap nu af med din avis og tænk så på, hvor morsom man kan have det i Paris. Husk at vende blomsterne, men det er ikke her. Der ligger 14 regninger, som ikke er betalt. Men der er lukket bag, for både lys og telefon. Så du kan nok forstå, jeg trænger til rekreation. Jo, der er nok at sige til, kære dig, hæng bare i. Du ser mig, når jeg kommer, kærlighed til Anne-Marie.